Hej alle kære lyttere. Tak. Velkommen til dagens program, hvor vi i dag vil lægge vægt på Brorson og hans tid, pietismen. Vi starter lidt med nogle oplysninger om oplysningstiden. I oplysningstiden fik man blik for det fornuftige menneske, som var et rationelt tænkende menneske, som havde evnen til at forstå verden. Der blev rettet kritik mod alt det, der ikke kan begrundes rationelt, som for eksempel kunne være kongemagten og kirkemagten. Desuden blev der også rettet kritik mod samfundsordenen, som man ikke altid lige var ligeglad for. I oplysningstiden blev det også vigtigt for mennesket at frigøre sig fra traditionerne, og man snakker om en naturvidenskabelig revolution, som også ramte tiden omkring oplysningstiden. Ja, og samtidig med oplysningstiden var den her pietisme, som stammer eller betyder fromhed. Og det er lidt et modspil til oplysningstiden, hvor man i pietismen lægger vægt på det enkelte kristnes fromme liv, hvor det er altså det indenfor frem for det ydre. Og der vil der så også følelser frem for det rationelle. I pietismen havde man visse værdier, som f.eks. hårdt arbejde, bekendelse, omvendelse og bodshandling. Og kernen i pietismen var Jesus, og Jesus der skulle frelse os, og han bærer verdens synder på sine skuldre. Og så har vi en analyse af to julesalmer af Hans eller Brorson, og den første er Den yndigste rose er fundet. God Brorson! Og i Den yndigste rose er fundet er der 11 strofer med hver 4 vers. Og salmen har det kvindelige AABB-rim med 9 stavelser i hver strofe. Derudover så er der meget billedsprog i salmen, blandt andet rosen, der er et symbol på Jesus, og han forsøger vores liv og viser os vejen til paradis. Så er der også torne, og de symboliserer pøblen, og her skildres verden som ukrudt. Den yndigste rose er fundet er som sagt en julesalme, men der er ret få julesymboler i den. Derimod lægges der meget vægt på tilgivelse, bekendelse og omvendelse, og der er rigtig mange paralleller til pietismen. De gennemgående temaer er religion, heriblandt Jesus, jul og tilegnelse. Ja, og det næste digt hedder så Mit hjerte altid vanker, og det er bygget på Lukas 2:12, og det er fra Bibelen. Og hvis man kigger på metrik, så er der et krydsring AB-form, og der er 11 strofer og 8 vers. Og man kan se i første vers, at der er dam. Og den indeholder, indholdet i i det her digt, det er, at man skal det handler om Jesus og hans fødsel, og jeg-fortælleren vil meget gerne giftes med Jesus. Og der er nogle sammenligninger generelt i det her digt, og der er blandt andet en sammenligning i strofe 4, hvor Gud bliver sammenlignet med en diamant. Og derudover er der også kontrast mellem Gud og dyr i strofe 9. Og hvis man kigger på budskabet, så er det vel, at man skal finde troen i sig selv, man skal indgøre troen, og man skal også følge Jesus. Yes, så har jeg lige nogle facts om Hans Adolf Brorson. Han var en smuk mand. Og han var en biskop og salmedigter, som studerede teologi. Hans forfatterskab det startede i 1721, og det var inspireret af pietismen. Og hovedtemaerne i salmerne, det er Jesus, glæder og lidelser, omvendelse, man skal følge Jesus fodspor, og sidst men ikke mindst, at man skal have et personligt og intimt forhold til Jesus. Ja, lige for at opsummere og samle op her det sidste, så har vi skrevet 3 korte sætninger på vores
Ine Retzi, hvor vi kan se, at det er vigtigt, at troen bliver inderliggjort. Vi har fundet ud af, at Brorson er tilhænger af pietismen, og at det tydeligt kommer til udtryk i salmerne. Det var alt for i dag. Vi håber, I vil lytte med næste gang, hvor vi har en lille overraskelse i ærmet til jer. Glæd os der. Det er